Akin. Did you finish your last beer after me? In tøsedreng! Han skal op og høre Toronto-musik, eller skal op og høre Mercy. Woo! Toronto eller hvad? Mercy er det der. Kan vi godt. Prøv, kan du ikke lige prøve at give en prøve på det, Thomas, først? Ja, så slipper vi. Prøv lige at give en prøve på det. Du holder lige... Jeg holder lige mikrofonen, ja. Så får du lige tips over mig her. Nej, du holder ikke mikrofonen, du holder det andet reb. Ja, jeg holder den anden ende af reb her, så drejer jeg den lige en gang. Den er i gang, Ole Ræ, Thomas. Marco! Tre, 2, 1. Der kommer en bil. Ja, vi venter lige. Så kommer den nu. Det kunne